I denne opgave skal vi vise, at f af x er lig med 2e i 0,5 gange x i anden minus x er løsning til differentialligningen dy dx er lig med y gange x minus 1, hvor y er større end 0, og derefter angive koordinaterne til funktionens ekstreme. Vi starter med at vise, at f af x er løsning til differentialligningen, og dette gør vi ved at gøre prøve, som det kaldes. Og for at gøre prøve skal vi starte med at differentiere f af x. Og for at differentiere det, f af x, som er en sammensat funktion, benytter vi reglen, som ser således ud. Det vil sige, at man differentierer den ydre funktion med den indre urørt, og derefter ganger med den indre funktion differentieret. Dermed starter vi med at differentiere 2e, som er 2e i x, som er den ydre funktion. 2e i x, differentieret hedder altså stadig bare 2e i x, og derfor indsætter vi blot bare den indre funktion urørt og, på x's plads. Så den hedder 0,5 gange x i anden minus x. Og så ganger vi med den indre funktion differentieret. Den indre funktion differentieret hedder altså 0,5 gange x i anden differentieret hedder altså x. Da man sætter totallet ned foran og ganger 0,5 med 2, og det vil derfor give 1x. Hvor at x differentieret giver 1. Derfor vil den indre funktion differentieret altså hedde x minus 1. Dermed hedder f af x differentieret f mærke af x ser altså således ud. Nu da vi kender den, gør vi altså prøve. Vi starter med venstre side, hvor det y, det x, skal være lig f af x, altså dette. Derefter tager vi højre side, hvor vi indsætter f af x, altså 2 i 0,5 x i anden minus x minus x på y's plads i differentialligningen, og resten af differentialligningen hedder altså x minus 1. Dermed vil højre side altså ligne venstre side, som det kan ses her. Da venstre side er lig med 2e i 0,5 gange x i anden minus x gange med x minus 1, og højre side, hvor f af x er indsat på y's plads, hedder 2e 0,5 x i anden minus x gange med x minus 1. Dermed er de to lig hinanden. Og dermed er 2e i 0,5 x i anden minus x løsning til differentialligningen, som hedder det y dx lig med y gange med x minus 1, hvor y er større end 0. Herefter skal vi finde koordinaterne til funktionens ekstreme, og dette gør vi ved at kigge på differentialligningen. Vi kigger på y gange x minus 1. Her kan vi altså benytte nulreglen, fordi nulreglen fortæller, at enten skal den ene faktor være 0, altså y, eller så skal den anden faktor være 0, x minus 1. Og det vi får oplyst, at y er større end 0, kan det altså ikke være y, og derfor løser vi uligheden x minus 1 lige med 0, hvor vi får x til at være lige med 1. Da vi nu kender x, indsætter vi x
oppe i f af x, for at finde y-værdien til funktionens ekstrema. Vi skriver altså 2 gange e opløftet i 0,5 gange 1 i anden minus 1. En halv gange 1 i anden, det giver bare en halv, og en halv minus 1 giver minus en halv. Så vi får altså 2 gange e opløftet i minus en halv. Så benytter vi potensfunktion regnereglen, der siger, at x opløftet i minus en halv kan skrives på formen 1 over kvadratrod x. Så vi får altså 2 gange 1 divideret med kvadratrod e. Og dette kan skrives som 2 over kvadratrod e, da vi ganger 2 op i tælleren. Altså er koordinaterne til funktionens ekstrema altså 1,2 divideret med kvadratroden af e.